Perioden strækker sig fra ca. 1690 og frem til 1789. I denne periode, kaldt oplysningstiden, begyndte man at sætte spørgsmålstegn ved gamle forestillinger. Det var alt fra samfundets politiske fordeling til den religiøse fordeling. Man begyndte at kigge mere kritisk på. Oplysningsmåder at tænke på var kritisk og fordomsfri. Det var troen på, at ved hjælp af menneskets viden og erfaringer ville man kunne gennemskue verdens sammenhæng. Der blev altså lagt stor vægt på fornuften. Herunder de ord, der kendetegner perioden. Det fornuftige, det naturlige og det nyttige. Oplysningstidens idealer er i dag blevet en grundsten for, hvordan vi taler og tænker. Demokrati, menneskerettigheder og religiøs tolerance har også alle taget deres udgangspunkt i oplysningstiden. Tiden op til 1700-tallet var kendetegnet ved, at den eksisterende samfundsstruktur i stigende grad krakelerede. Denne samfundsstruktur, der kaldes standssamfundet, havde hersket i Europa i århundreder. Her var samfundet delt op i grupper, de såkaldte stænder. Denne opdeling var, mente man, foretaget af Gud således, at alt havde sin bestemte plads, og alle havde sine bestemte opgaver. Middelalderens samfundsstruktur var dominerende i store dele af Europa ved indgangen til oplysningstiden. Her så opdelingen således ud. Kongen og fyrsten, de var efter eget udsagn indsat af Gud til at lede samfundet. Adelen skulle opretholde ro og orden, det blev derfor kaldt værnestanden, og kongen og fyrsten gav landområder til adelen. Den katolske pave og kirke varetog forbindelsen mellem Gud og mennesker. Kirken besad store landområder og rige klostre og slotte, det såkaldte kirkegods. Desuden havde kirkens mænd en enorm åndelig magt over samfundet, en magt, som blev udøvet over for alle samfundets øvrige grupper. Kirken besad nærmest en monopol på viden, og lærte skrifter blev kopieret og opbevaret bag klostrenes tykke mure. Borgere og bønder, langt den største gruppe i samfundet, dens produktion skulle holde samfundet og de andre stænder i live. Den styreform, der var anvendt i mange vesteuropæiske lande i oplysningstiden, går under betegnelsen oplyst enevælde. Denne styreform var mest udbredt i årene omkring 1750. Kendetegnene for oplyst enevælde er en stærk kongemagt, der søger at reformere landenes magtstrukturer og samle magten omkring sig selv i et udbygget og stærkt statsapparat. Oplysningstidens tænkere støttede oftest denne bevægelse. De leverede således tit teoretiske byggesten til den oplyste enevælde. Hovedfjenden i denne proces var, i både oplysningsfilosofernes og kongernes øjne, adelen. I samfundsstrukturen, der herskede de fleste europæiske lande, sad adelen på en række traditionelle privilegier, f.eks. skattefritagelse, uden at skulle yde noget til gengæld. Dette var en torn i øjet på borgerskabet, oplysningsfilosoferne og kongemagten. Den oplyste enevælde gennemførte i 1700-tallet en række reformer af samfundet. Rationalisering og effektivisering af administration og skattevæsen, reform af strafferetssystemet og større statslig kontrol med kirken. I den tidlige enevælde kaldte den enevældige hersker sig kongen af Guds nåde. Det betyder, at magten er blevet givet af Gud. Men i den oplyste enevældes tid understregede regenten, at hans position var valgt ud fra, hvad der var fornuftigt og mest til gavn for landet. Fortalere for den regerende konge mente, at landets orden ville gå i oplysning og dermed skabe kaos, hvis der ikke var en konge til at styre landet. Fortalerne mente ikke, at magten kom fra Gud, men at den kom fra menneskets egen fornuft. Her fik samfundet retten til at tage magten fra kongen og vælge parlamentaristisk styreform. Ideen bag denne styreform var at beskytte de naturlige menneskerettigheder. Dermed fik man retten til fri tale, skrive og tro efter egen overbevisning. En af oplysningstidens mest markante personligheder var den franske filosof og forfatter François Voltaire, der var overbevist deist. Især den sidste halvdel af 1700-tallet demonstrerede han voldsomt mod kirken, faktisk selve kristendommen, som han gennem radikal kritik og skarp satire søgte at komme til livs. Voltaires motto var knus den skændige, og den skændige, der skulle udryddes, var kirken, faktisk hele kristendommen. Voltaire kæmpede energisk for en fordomsfri tolerance, f.eks. på det religiøse område. Man skulle have lov til at tro på, hvad man ville, eller helt lade være med at tro på noget som helst. Menneskesynet under oplysningstiden var, at alle er lige. Folk vurderes ikke efter stand eller status, hermed er de personlige egenskaber det vigtigste. Der bliver lagt vægt på, at det dannede menneske herunder fornuft, viden og frihed. Troen på, at Gud skabte verden og satte det hele i gang, men naturen styrer sig selv. Mennesket har lige rettigheder, frihed og religiøs tolerance. Betydningen af oplysningstiden måde at tænke og handle på er fundamental for udviklingen af de vestlige samfund i de perioder, der fulgte efter 1700-tallet. For mennesker i et moderne samfund betyder oplysning forestilling om, at naturen, mennesket og samfundet kan og skal udforskes på systematisk vis. Derudover satte oplysningstiden gang i en masse revolutioner, herinde over den franske revolution i 1789. Oplysningstidens landvindinger har på gennemgribende vis formet dagens samfund. Det gælder på økonomiens og naturvidenskabens område, men det er først og fremmest politisk, filosofisk og ideologisk, at vi hver dag føler oplysningens ånde i nakken.